Okay, næste besked. Det er så, at I går internt til vi deler op i 2 hold med 2 og et hold med 3. Alle får en pagaj. Også med 3. Men I har 3 i den ene kano, ikke? Og så må I så hugge om, hvor I vil dele jeres hold op. Kender man typen, der kun ser verden gennem Et kamera. Ah! Gotcha! Hallo. I kan først efter. Altså, så fortæller om, hvilken rækkefølge holdet kommer afsted i. Vi flytter 2 kanoer derover, for de pynter derovre. Og det er mere pyntet. Og så sejler man ud. 2 kanoer sammen, en for hver sit hold. Rundt om pynten og en i den anden ende. På den anden side. Og så står der jo så... Den anden side, er det her? Ja, det er på den anden side derovre. Det kan I ikke se nu, men det finder jeg, når man kommer derover. Så alle kan stå og se, hvad der sker, når man sejler, og hvad der sker, når man kommer ind. Det er sådan rundt om pynten, ikke? Og så kommer man op af kanoen på sin egen måde. Holdet bestemmer selv, hvordan man kommer op af kanoen og drikker den her øl på land. 3 øl, 2 øl, afhængig af hvilket hold man har oppe. Og så ned i kanoen igen, og så padler man tilbage til der, hvor man kom fra. Man kan lave det, at der er en, der er hurtig, og så er der en, der er langsomt til at drikke, og så